Hej og velkommen til den her ultrakorte introduktion til, hvordan man koder i Minecraft Education Edition. Det første, I skal gøre, det er, at I skal trykke på knappen C, det står for Code Builder, på jeres tastatur. Så får I den her oversigt op, og jeres lille robot, som hedder en agent, den starter ved siden af jeres spiller. Det, som I skal kunne her, det findes alt sammen under agent. For eksempel er det godt at kunne få robotten, agenten, til at kunne teleportere sig hen til spilleren, hvis det går helt galt. Den kan vi lige prøve. Man holder den inde her, og så trænger man den ned, så man kan bruge den senere hen. Udover det, så skal vi jo også gerne have noget bevægelse i vores lille robot, så den faktisk kan komme igennem den her labyrint. Og det foregår altså med, at man tager de her små puslespilsbrikker og putter ind i det her, som hedder et loop, den grønne. Når man så trykker på den grønne play-knap, så spiller den alt, hvad der står i loopet, og den gør det i rækkefølge. Så det øverste bliver spillet først, og så går det nedad. Her, der betyder det, at agenten, altså vores lille robot, bevæger sig fremad. Man kan skifte retning ved at trykke på den her. Også, man kan gå op og ned også, hvis man vil det. Og her, der beskriver den, hvor meget den skal gå frem. Så det, jeg godt kunne tænke mig, at det var, at den gik 3 frem, så den rammer min lille skydeskive, jeg har sat i labyrinten. Og ikke 33, 3. Sådan der. Lad os prøve at trykke på afspil eller start. Så skynder den sig frem. Det er sådan set sådan, at I gør. I kan lave en længere kode ved at sætte flere forskellige blokke sammen. I kan tage flere forskellige bevægelser frem. Hvis I nu gerne vil have, at den skal dreje, så kan I jo sætte en til af de her ind, og så videre, og så videre, og så videre. En anden ting, som også er vigtigt, I skal kunne, det er, at I skal kunne bruge den her agent ødelæg, og så en retning. Den prøver vi lige at trække frem. Den kan man så sætte ind her. Hvis robotten nu møder en udfordring, en blok, så kan man trykke på den her, og så ødelægger den det, der står foran. Det er basically alt, hvad jeg skal bruge til den her udfordring. Held og lykke.